Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal vi smage på dem her. Toxic Waste. Toxic Waste. Og jeg har min fætter Victor med i dag. Det er mig. Ja, og vi skal smage på noget meget surt. Skal vi ikke bare kaste os ud i det? Lad os kaste os ud i det. Hvilke smag er det, du har, Malte? Jeg har kiwi og grønt æble. Og jeg smager melon. Hvad er det her nu? Det er grønne æble. Ja, så tager jeg grønt æble først. Så tager jeg den anden bagefter. Og, Det her, jeg glæder mig ikke. har du prøvet dem før, Malte? Nej. Jeg kan ikke åbne den. Jeg kan ikke åbne den. Det ligner også smør. Der er nok nogen, der har suttet på den før. Jeg kan ikke åbne den. Tag den anden, mand. Men den er også, du åbner den. Malte, det her er ikke content. Nej, det er ikke content, Malte. Man burde have pakket den ud på forhånd. Ja. Må han lige en saks? Må han lige Nej, en gør det fra den anden ende. Kan du så gøre det? Nej, du har haft en mund, mand. Skal jeg sgu ikke have det på mig? Den bliver bare lige stoppe. Okay, for nu åbner vi den fra start. Nej, altså min er bare åben den så. Altså, Malte, nu må du da tage dig ej, sammen. så tag den, mand. Tag den der. Tag den med Jeg skal have kiwi. 2. Nej, men du tager Start lige med bare en. munden, mand. Lad mig åbne den for dig. Altså, Jeg åbner den for du dig. har papir, Jamen, jeg du har starter med den papir her. i munden. Har du ikke? Jeg synes lige, Malte, var grønt. prøv lige at stikke. Du tager den her. Nå, men jeg har også glatte hænder. Nå, det er derfor. Her. Tak. Nej! Okay. Okay, er du klar? Åbn også lige den her, bare så den ligger klar. Klar, skal der 2 på en? Ja. Nej, 1. Nej, du skal tage 2 på en, altså. Der er du så syg. Nej, er du sindssyg, ja. Er du i gang? Kan vi så endelig komme til det? Hun er i gang. Ja, men jeg er da klar, mand. Nå. Okay. Dem her. Ja. Og den her. Ja, og den der. 3, 2, 1. Den kommer med det samme. Det er så ude. Det er ikke slem. Jo, den er slem, men... Lad os vide den over. Byg den over. Og så Så er det syre, skal du væk. Ja, Tag den det- der i munden også. Nej. Okay, jeg tager en til i munden. Hvad er det? Kiwi? det bliver slemt, Malte. Kom nu. Jeg græder. Kom så. Det kommer ud af ørerne på dig. Der er lidt liv, der stakkels mand. Jo. Er du så savler? Ej, nu er min pige. Det kan Det er være, sgu så lækkert, mand. Så ikke? jeg tror, man skal have et stykke kage oven på det der. Tror jeg. Vi skal da lige smage en. Nej, ikke hvis Den det der er lime, reaktion, der den var 5 gange værre end den der. Ja. Hvilken en? Den der? Nej, lime. Nå, ja. Og godt nok. Ja, altså, den smager fint, men den er fandme sur. Var det det værd? Ja. Var det de 30 kroner værd? Ja, især når det bliver content, så vi skal alle sammen huske like og subscribe. Altid til mig. Ja, Bibi Borg. Citybo. Ja, ja. Okay, nu byder jeg den ene over. Altså, er du ikke færdig med den, eller hvad? Oh shit. Og den anden. Skal der være sådan en med? Eller? Så kør. Så. Den er sur. Rigtig sur. Vi elsker kaffe. For du skal også på. Ja, afslut videoen, mand. Nå, men der er ikke nogen af de Okay. stærke tilbage. Du kan tage dem med Vi melon, ser. der er intet. Tak fordi I så med på den her video. Adi, adi, Nej, yes.